Martin Albrechtsen, nederlag til SønderjyskE. Hvad er perspektivene i det her? Jamen, det er selvfølgelig ikke så fedt, at man taber til en direkte bundrival. Så vi havde sådan sat næsen op efter at fortsætte vores gode stime, som vi var inde i. Så tab 3-0 på hjemmebane, det er ikke så fedt, men vi må ikke dvæle for meget over det her. Vi skal videre, og vi skal huske på, hvorfor vi har vundet de andre kampe. Og tilbage til det til næste kamp, så vi kan komme ind og tilbage i det gode stime resultatmæssigt. Altså, I stedet for bare at tabe 1-0, så taber jeg sådan set 3-0. Målsum kan meget velkommen til at betyde noget, så tæt bundstriden er. Er det ikke lidt ærgerligt at lukke det sidste par mål ind? Jo, altså vi den står 1-0, prøver vi at jagte udligningsmålet. Så bliver den selvfølgelig 2-0. Det er så rimelig skuffende, men det er selvfølgelig rigtigt. Målscoren har en betydning, og det er klart, det skal vi selvfølgelig tænke på. Men igen, vi skal ikke dvæle for meget over det, vi skal videre, og vi må gerne være skuffet. Vi skal være skuffet i dag, og så skal vi kigge frem i morgen. Det er ikke slut med bundedrama indbyrdes, kan man sige. Hvad hedder det næste gang i Superligaen? Der møder I Silkeborg. Hvad bliver det for en omgang? Det bliver det samme som det her. Det bliver et drama. Nervepirrende. Heldigvis en tilskuer, som kan ligesom bakke os op og lægge tryk på udholdet. Så det ser jeg frem til. Jeg håber, at vi trækker længst stå der. Martin Albrechtsen, tak skal du have.